No. Giv plads og brems før, du tror. Husk at press ready. Nej! Kajak champ left the session. Fuck! Det er bare for sent. Der. Left side. All clear. Left rear. Okay, clear. Two lengths back. Car is understeering quite a bit. One leg behind. Half leg back. One leg back. Top one, two legs back. One leg back. Two legs behind. Half length back, what's your line? Bane er simpelthen så glad. One length behind. Two lengths behind you. Meter-skiltene, ja. Rigtig god idé. One leg back. Two legs behind.
Ej, det er synd. Du lå lige så godt. Jamen, det er som at stå på skøjter. Det er som at stå på rulleskøjter på is. Ja, det gør det. It's going to be long 20 minutes. Ja. Fuck. Jeg kigger slet ikke på de tider nu. Nu gælder det om at overleve. Det var guldmand, der kom forbi mig. Oh no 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 no, pas på! Ah!
That is your fastest first sector time. Keep it up. Hvem er det, der er disket? Åh, for helvede, Homer. Det er synd. Klassisk fejl. Det er i orden. Hej. Ah, fuck. You got one on your left. He's clear. Ja, nede på sidste pladsen nu. Ja, men gamefan puffet lidt til mig, og så røg jeg af i den store chikane. Jeg tror, det var ikke med vilje, det var bare, han bremsede bare lidt for sent. Ja, det morsomme. Det morsomme var, at spillet mente, at jeg skulle give ham pladsen tilbage. Så det var jeg jo så nødt til, ellers så havde jeg jo fået en straf. Så sådan kan det gå. Og nu ligger jeg sidst. Ej, men jeg kan slet ikke. Min bil, den bremser ikke overhovedet. Den kører ikke, og det er simpelthen ren jammer, det her. På mirakuløs vis, så har jeg faktisk ikke noget skade. Og det er sgu mirakuløst. Hov da!
got one 2 lengths back. Half length behind. Still there. Hold kæft, mand, hvor ser din for frontparti vanvittigt vildt ud. Det er bare racerbilen fra helvede, altså. One length behind. Bare smid en kok jo efter ham. One length behind. Ja, men det er helt åndssvagt. Ja. Ja. Ja, det kan hurtigt gå galt. Got one 2 lengths back. One length back. Right rear corner. All clear. Careful the guy behind us, try and make it pass. Think about defending. Ja, kunne jeg godt se. Det tager lidt tid, selvfølgelig. Great first sector. That's your best split time so far. Det tager noget tid. Ja, det tager noget tid. That lap is a new personal best. Good job. Keep pushing. Har du disket? Ah, for helvede. Ah, nu må du huske at blive i pitten og ikke logge ud eller noget.
Er det... Den er farlig. Den er farlig. Det kan være, der er flere, der falder for den. Okay. Best sector 2 time so far today, mate. Great job. Okay. Rain is expected in 30 minutes. Det er vist for tidligt. Det tror jeg. Your fastest second sector. Keep it up. Nice one. Blue flag. Let him through. Der blev jeg så labbet af Wolf. That's your fastest time in sector 2 so far today. Great job.
Nice one, a new PB. Roger that, Fox is lap. Ja, jeg får skiftet min dæk fuldstændig, som jeg har bedt om, så det... Det... ja. Nej. For helvede. One length back. Half length back, what's your line? Left side. He's cleared you. At the moment I'm lost. That's your best sector two times so far. Blue flag, let them pass, don't lose any time over this.
legs behind. Half legs back. Car on your left. Okay, he's cleared you. Det er bedre end regndæk, altså. Ja, allersidst. Og sådan er det. Ja, men jeg har jo ikke øvet på det her, når jeg også samtidig har skulle øve på Le Mans-løbet. Det var Le Mans-løbet. Det var det nemlig. Der blev jeg også nummer sidst, men altså i min klasse. Altså, blev godt nok nummer 4 overall, men det var forventeligt, når man kører LMP1. Det var et fantastisk løb. Er Wolf færdig? Hvad er sket med ham? Holder hans bil i pit, eller holder den i vejsiden? Okay. No. Ja, jævredrengen. Jævretus, han blev disconnected. Det er virkelig synd.
air. Oh dear. Blue flag, don't hold them up, it'll just cost us time. Half length back, watch your line. Watch your left. He's cleared you. Remaining. We've got some rain coming in the next 10 minutes. Jeg synes min race engineer, han snakker om regn. Han siger, der kommer regn om 10 minutter. Det er sgu da underligt, hvis der ikke gør det. One length behind. Your left rear corner. On your left. Okay, he's cleared you. Ja, det håber jeg da. Ej, men vi er bedre til det. Guldmand er nummer 3. Okay, det kan godt være, han har været af banen jo. Det er meget sandsynligt faktisk. Om han var der... Altså, han kører hurtigt, men indimellem kommer han altså også galt afsted, så...
Yeah. Ej, men der er alligevel forskel. Jeg hører ikke til blandt de rigtig gode, det gør jeg bestemt ikke. Ja, det tænker jeg. Ja, nogen der har kørt, og nogen der kører, og nogen der kører rigtig racer også jo, ikke? Og det betyder enormt meget. Ja. Så kan det godt være, at de... Så skal du ind og køre det der Apex Online Racing i virkeligheden. Hvis du vil... Der bliver du matchet op imod nogen, der er på dit niveau. Ja, ja. Det er, de kører ligaer i flere forskellige former for simulationer. Det er nogle af de største i hvert fald. Det er fandme flot, Hubi. Det er helt vildt. Nice driving. That's your fastest final sector time so far. One length back. Ja. Yeah. Two lengths behind. Ja, yeah. Ja. Yeah. One length behind. Two
left behind you. Still there. He's still there. One length back. Half length behind. Behind you. Det kender Hubi godt. That's your fastest lap in the race so far. Left side. Clear. You've got one, 2 lengths back. 1 length back. Ah, men nu kommer han udenom mig, tror jeg. Jeg havde lige... Ah, et problem. Ja, men jeg havde i hvert fald lige et lille problem. Nu er jeg der på banen igen, så må jeg se, om jeg kan hente Balsam. Det... Ja, men den her gang, der får du lov at komme forbi. Ej, det kunne jeg ikke drømme om. Det, jeg synes, det er super flot og fedt, altså. Så giv mig lige et blink med lygten, hvis det, når du kan se, at du er ved at være der, hvor du kan overhale mig og har kræfter til det, ikke? Ja. Du tager mig bare. Når det er på den måde, så er det okay. Men altså, jeg må indrømme, at Silverstone ligger meget bedre til mig, end Monza gør, så... Sådan er der mange, der har det, og jeg af samme grund holdt mig langt væk fra Monza. Den er pissesvær, altså. Den er nem at komme rundt på, men den er svær at komme hurtigt rundt på. Ja, men det er en af de baner, jeg har kørt allermest på, ikke? Nå ja, men jamen, det er så, hvad det er jo.
Men igen, jeg kan se Wolf er nummer 10, så ligger jeg på sidste pladsen. Igen. I'm last. Again. That's your fastest second sector so far. Great job. Keep it up. 4 minutes remaining. Remaining. So tror jeg faktisk, det er min sidste omgang, jeg kører ud på nu. Men nu må vi se. Nu må vi se. Probably my last lap. Nej, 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 nej. Lad lige være med det. Don't do that.
bliver spændende at se, hvor mange biler jeg kommer til at placere, som er løbet tør for benzin. Jeg fik nemlig lige en omgang mere at køre på. Så det var fint. Der holder Jakob Mure. Det er poetisk retfærdighed. Jamen altså, han løb tør for benzin 10 meter før målstregen på Silverstone, efter at have overhalet mig. Så det her, det er kun retfærdighed. Ej, det er bittert. Det er fandme bittert at løbe tør for brændstof, altså. Og Jakob her overhalet mig, eller lappet mig, mindst en gang i det her løb i dag, så... Det er helt vanvittigt. Men sådan er det. Alle har jo haft mulighed for at gå i pit og få brændstof på, jo. Så man kan... Der er bare én ting. Selvom jeg overhældte Jakob nu, så har jeg nok ikke fået hans position. Fordi han har overhældt mig med mere end en omgang, jo. Så... Jeg er stadigvæk på 9. pladsen, sidste pladsen, så... Sådan er det. Men jeg tror ikke, at jeg tror først, at når løbet er helt slut, at jeg får den placering, hvis jeg får den. Ja. Guldmandens AI ligger og kører lige bag mig nu. Så. men det er da også flot. Kan du se, jeg fik ikke den position. DNF. Ja, det er dog. Nu må vi se. Jeg fik gemt billedet, jeg fik taget saved replayet også en der. Og jeg fik taget billeder af begge, altså også de nederste, så dem tror jeg lige, jeg vil sende til Jesper med det samme. Åh, men så har han dem jo, hvis ikke han